Ikke helt ud. Goddag og velkommen til en video her på kanal. Vi er lige nu i Spanien. Eller faktisk Nordafrika. Nu er det lidt mærkeligt, men der er en spansk by i Nordafrika. Jeg har fået æren af at sove sammen med det. Bare jeg har hørt den sætning mange gange. Goddag og velkommen til. Vi er hernede, fordi vi skal spille landskampe, vi skal spille to kampe, og vi skal spille imod Spanien i begge kampe. De ligger nummer to på verdensranglisten. Jeg ved ikke, hvor vi ligger. Så det kan godt give en ordentlig røvfuld. Vi er lige klædt om. Vi er klar til træning, og så er det første kampe i morgen og i overmorgen. Så vi håber, I glæder jer og har lyst til at se med. Det er ikke det vildeste hotelværelse, vi har fået her med. Er du klar til træning? Ja. Det ved du godt, når man har GoPro, ikke? Ja. Hvis jeg så tager det sådan rigtig tæt på dit ansigt, så får du en kæmpe næse. Ja. Åh, den er stor. Altså, prøv at vente om og kigge på din egen. Den er sgu lige så stor. Din nok, jo. Hvad er det? Goddag og velkommen til en ny video her på Brians YouTube-kanal. I dag skal I være med til at se omkring Spaniens og Danmarks to fodboldkampe her mandag tirsdag. Videoen kommer op onsdag. Brian Mingel Brise, hvad tænker du omkring kampen i morgen? Tror du vi har nogen chancer? Den filmes stadig. Tror du vi har nogen chancer? Skal jeg være helt ærlig? Vil du gerne have mit ærlige svar, eller vil du gerne have sådan et? Det er ærlige. Nej, vi vil gerne have ærlighed. Ærlighed. Så tror jeg ikke, vi har en chance. Slet ikke en lille chance. Jeg tror, Spanien er for gode. Tror jeg. Ja, men altså, er det 10-0 nederlag, eller er det et 5-0, eller 4-2, eller hvad tænker så, du? Hvis vi gør det godt, så kan vi godt holde det rimelig simpelt, og måske tabe dem 5-1, 5-2, 6-2. Det tror jeg, du har ret i. Husen, okay. Som kommer nu spørgsmål her i dag. For i dag, så tusind tak for at I er med i morgen. Med i morgen. Hvem hopper i? Problemet med GoPro det er, at der er super view, så det bliver så... Alting kommer til at se ud, som om det er langt væk. Ligesom dig nu. Du er 1 meter fremme, men det er lige nu, du er 3-4 meter. Du kommer til gengæld til at se bredere ud, end du er. Gør jeg også det? Ja, det gør du faktisk. Så skal du bare bruge GoPro fremover. Skal vi tage billeder? Jeg skal så ikke bruge GoPro. Det er noget med, der er en badestrand over på den anden side. God tur med drengene inden kamp. Vi skal møde Spanien, som ligger nummer 2 på verdensranglisten. Danmark har nok aldrig mødt så gode modstandere før. Så er jeg tilbage på hotelværelset. Vi var lige ude at gå en lille tur, og det er faktisk en ny dag. Det vil sige, det I så for træning er fra i går. Jeg gad bare ikke lige at filme mere i går. Det var en lang dag. Det skal siges, at jeg var til guldtuben. Så er der guldtuben. Og guldtuben sluttede omkring klokken 10:30. Og så derefter så var der noget efterfest, hvor alle sammen tog hen for at snakke lidt videre. Og der tog vi lige med han kort, men jeg tog rimelig tidligt hjem, fordi jeg skulle faktisk være i lufthavnen klokken 5:25 dagen efter. Så det vil sige, at jeg nok kunne lige hjem og få 3 timer søvn, og så skulle jeg faktisk være i lufthavnen. Så der var ikke meget fest til os. Vi var kun lige ind og kigge, og så smuttede vi faktisk igen. Men vi skal som sagt spille kamp mod Spanien, og vi skal spille to kampe. Vi skal spille her klokken 9 i dag, og vi har faktisk også trænet tidligere i dag. Det har jeg bare ikke lige set. Jeg gider ikke at filme alt, fordi vi har 3 træninger hernede, og det vil nok være lidt mærkeligt, hvis jeg skulle filme alle 3 træninger. Så jeg filmer, når jeg føler for det, og føler, der er noget, der er fedt at have med i videoen, så det vil sige, at jeg filmer ikke alting, men indtil videre har jeg da fået filmet en del. Men klokken den er 16:28, og vi skal mødes klokken 5, hvor vi skal ind og have et taktikmøde, hvor vi finder ud af, hvem der starter inde, hvem der starter ude, og hvad gameplanen er. Så er der sgu nu på vej til stadion. Jeg har lavet en ordentlig en.
Puha. Det er en ny dag nu, og jeg ved ikke helt, hvad der skete i går. Spanierne, de er altså bare for gode, for vi fik en ordentlig snitter, som vi egentlig nok også havde regnet med. Vi havde måske ikke regnet med, at det ville blive så stor en snitter, for vi taber faktisk 10-1. Vi taber 10-1, og vi må bare erkende, at Spanien er bare et langt bedre hold. I første halvdel var vi egentlig meget godt med, men i anden halvdel der blev vi fuldstændig splittet af. Vi blev trætte, og så bliver vi fuldstændig kørt rundt. Det skal siges, at i Spanien, der spiller man futsal året rundt. Det vil sige, alle dem, vi spiller imod, det er fuldtidsprofessionelle. Det vil sige, de lever af det. Og i Danmark, der spiller vi nogle træner året rundt, men det er et par gange om ugen. Og det er i hvert fald der, man kan se den helt store forskel, for de var bare langt bedre. Vi kom til at løbe og løbe og løbe. Men i dag, der skal vi spille mod Spanien igen. Så får vi revanche, men lad os nu se, hvor meget energi vi har tilbage. Det bliver en hård kamp. Vi skal til træning nu her, og vi kommer til at gå derhen. Jeg tror, den var inde. Min tur ved stranden her. En lille hygge, god tur her. Har lige håndklædet med. Det kan være, at vi hopper en tur i vandet hernede. Vi skal først spille om en del timer, så vi har lige lidt fritid herinde. Det blev for koldt, så det var kun Rasmus, der lige nåede under med benene. Vi skal ind til en pool. En lækker pool. Vi kan finde den. Så er det badetid. Ej! Ja, du er bare bunden. Sorry, drengene er i. Kun mig, de venter på. Hvordan kan det være så varmt i vejret og være så koldt her i vandet? Det bliver dybere og dybere. Altså bliver det dybere og dybere, når jeg skal ud og svømme? Så er det op. Og så er det varmt. Åh, body Bahamas. Go! Tosser. Det er vildt lækkert her. Vandet er lidt koldt, men selve området her, det er sådan en lille park, man kan betale for at komme ind i, så kan man komme ind og bade. Der er ikke mange hernede, selvom det faktisk er dejligt varmt. Så er det over med kameraet. Ellers bliver det vådt. Går i stykker. Så er vi klar til kamp nummer 2. Halvanden time før kampstart. Ingen tilskuer endnu. Så er jeg tilbage i Danmark efter en meget lang rejse. Vi skulle rejse om natten, det vil sige, at vi skulle først med færge, og så skulle vi med bus hen til lufthavnen, og så skulle vi flyve fra Malaga til Danmark, og har nu taget en taxa hjem for at bare kunne slappe af. Men vi taber altså begge kampe imod Spanien, og vi må bare erkende, at Spanien er bare et meget bedre hold. De spiller futsal hver eneste dag dernede, det gør vi ikke rigtig i Danmark, og det er også derfor forskellen er så stor. Og nu virker det også bare som om, at Danmark var et rigtig, rigtig sløjt hold, men det er vi faktisk ikke, for det er faktisk et stykke tid siden, vi har tabt. Nu mødte vi bare et af de bedste hold i verden, det er heller ikke for sjovt, de ligger nummer 2 på verdensranglisten. Og i futsal bliver der også scoret flere mål, end det gør i udendørs. Banen er ikke så stor, så det er klart, hvis der var et hold, der havde tabt 10-1 i udendørs fodbold, hjelmands fodbold, så har det nok været rimelig, rimelig skidt, men i futsal der er 10 mål, altså det er, selvfølgelig er det meget, men det er ikke lige så meget som i udendørs fodbold. Jeg har også spillet kampe, hvor vi har vundet 10-8 og 10-7. Altså du ved, man kommer til at score mange mål i futsal. Dog, så skal det lige siges, at jeg blev skadet i opvarmningen op til, eller jeg kunne lige pludselig mærke noget i min venstre lyske. Og det gjorde simpelthen, at jeg var nødt til at melde fra til den sidste kamp. Så jeg spillede faktisk ikke den sidste kamp. Og det er selvfølgelig lidt ærgerligt, når man endelig møder et så godt hold. Men jeg var nødt til at tænke på mig selv og ikke gå ind og smadre benet fuldstændig igennem, så jeg ikke kunne lave noget den næste. Måske de næste mange uger, så jeg vil hellere lige spare det lidt. Så det var selvfølgelig lidt ærgerligt, at jeg ikke kunne spille den sidste kamp, men sådan er det. Og det var heldigvis også bare en træningskamp, men jeg vil selvfølgelig helst gerne have spillet kampen. Men ja, nogle gange så man lytte til sin krop, og ikke bare gøre det, man helst vil op i hovedet. For hvis kroppen ikke kan følge med, jamen så får du ikke noget ud af at spille kampene. Men det var min video fra byen Ceuta, som er en spansk by, der ligger i Nordafrika. Jeg havde ikke hørt om den før.
Men det har jeg så nu, og nu har jeg været der. En meget hyggelig lille by, og jeg fik filmet lidt rundt omkring. Jeg fik ikke filmet så meget igen. Vi var der også kun i næsten 2,5 dag faktisk. Så det var selvfølgelig også lidt begrænset, hvor meget jeg ligesom kunne få med, fordi vi havde et meget stramt program, så der var lige en gang imellem, jeg havde nogle timer, hvor jeg kunne filme noget, men jeg ville også gerne bruge tiden på at slappe lidt af. Så jeg fik filmet lidt af hvert, og håber selvfølgelig, det blev en okay video. Hvis I kunne lide den, så må I selvfølgelig gerne give en like, og selvfølgelig også gerne abonnere på kanalen, hvis I er nye. Tilføj mig på de sociale medier, så kan I følge med i, hvor jeg er henne hver eneste dag. Ellers så ses vi bare i min næste video. Tusind tak, fordi I så med. Hej.